Du har trykket play på en video om kroppens molekyler. Vores krop er jo opbygget af celler, og celler er opbygget af molekyler. Så når du lærer om menneskekroppen, om dens opbygning og dens funktioner, så kommer du i høj grad til at lære om molekyler. Det kan godt være lidt svært at finde rundt i alle de molekyler, du kommer til at møde i anatomien og fysiologien. Det er lige præcis derfor, vi har lavet den her video til dig. Videoen handler om fire af de helt centrale grupper af molekyler, vi har i kroppen. De fire grupper af molekyler er proteiner, kulhydrater, fedtstoffer og nukleinsyre. Jeg vil fortælle dig om, hvordan molekylerne er opbygget, og jeg vil selvfølgelig give dig en masse eksempler, så du kan forstå, hvorfor det er relevant at lære om dem. Du kommer i videoen til at høre om blandt andet aminosyre, polymerer og monomerer, peptidbindinger, kulhydrater, nærmere bestemt monosaccharider, disaccharider og polysaccharider, blandt andet glukose, laktose og glykogen, og lipider, fedtstoffer, nærmere bestemt fedtsyre, triglycerider, fosfolipider og steroider, og nukleinsyre, blandt andet DNA. Lad os begynde med at se nærmere på protein.